Hej og velkommen til. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan jeg laver de bedste gulerodsboller, jeg nogensinde har smagt. Det er en opskrift, som jeg har udviklet, men på baggrund af en anden opskrift, som jeg har fra, da jeg gik i skole i Aarhus. Og jeg starter med at komme en halv liter vand i, og gerne sådan lunken vand, og så ellers tre æg. Det er måske lidt overkill, eller man siger, tre æg, det er nok mere end normalt, men det skal der altså i den her opskrift her. Og så skal der egentlig bare, I ved, det sædvanlige gær i. Det er jo bare frisk gær, men man kan også godt bruge tørre gær. Hvis jeg bruger tørre gær, så plejer jeg lige at blande det med mel i stedet for. Eller så cirka en teskefuld salt. Og jeg hælder det så med vilje lidt ud i siden, så det ikke rammer gæren. Det er noget med, at salt kan godt dræbe de der gærceller, hvis de får sådan direkte kontakt. Og så 100 gram solsikkekerner. Det giver bare en rigtig god smag, og det giver sådan lidt af tyk på os. Så skal der 70 gram sukker i. Og sukkeret, det giver, udover at det giver lidt sødme i bollerne, så gør det faktisk også, at bollerne de bliver utroligt flot brune. Så man er fri for at pensle dem en æg. Her der kommer jeg lidt groft mel i den originale opskrift, som I kan se på min blog. Der er et link i beskrivelsen. Der har jeg brugt gravsmel. Det her det er sådan noget fuldkornsspeltmel. Det er fordi, det var lige det, jeg havde. Men bare et eller andet fuldkornsmel. Om det så er hvid, hvede fuldkornsmel, eller hvad man nu kan finde på. Hvis I ikke har andet, så kan, måske også, eller så kan man også bare bruge havregryn. Altså bare et eller andet, så det får nogle godt med fiber også. Så er jeg ved at gøre gulerødderne klar, og det er økologiske, så jeg gider ikke sådan rigtig skralde dem. Jeg fjerner bare lige det værste, I ved, hvis der er lidt plet eller jord eller sådan. Og så skyller jeg dem egentlig bare, så tager jeg top og ende af, og så er det egentlig nok. Jeg bruger sådan en fugtprocessor, jeg har, og det er simpelthen, fordi det synes jeg bare, det er det nemmeste, ikke? Men det er måske også lidt voldsomt, det er ikke alle, der har sådan en. Man kan også bare bruge et rivejern. Og hvis man ikke har det, så kan man også bare skære dem i små stykker, altså hvis man overhovedet ikke har andre muligheder. Eller bruge en minihakker, det har jeg også før gjort. Og så bare i med det hele. Det sidste, vi mangler at komme i, det er hvedemel, og så er det også fedtstof. Men det venter jeg lidt med, og det er faktisk med vilje. Først så skal vi lige have det hele blandt godt sammen, og jeg er sådan en gammel assistentrørmaskine. Og her kommer jeg så noget af hvedemel i, og jeg... Egentlig så skal der 700 gram i cirka, men I ved, det kan variere, og det er alt efter, kommer man lige nok din halv liter vand i, eller hvor stor er de der æg, man kommer i osv. Der er mange ting, der kan gøre, at den der melmængde, den ikke helt passer. Så det, jeg plejer ikke at måle det her hvedemel af. Her der kommer jeg fedtstof i. Jeg bruger sådan noget bezelet, hedder det. Men altså, I kan bruge alt muligt. I kan bruge smør, I kan bruge margarine, I kan bruge olie. Alt muligt forskelligt. Jeg synes bare, at de bliver rigtig gode at, ved at bruge den her type. Og så er der ikke, hvad skal man sige, der er ikke så høj fedtprocent i den her slags smørelse her. Og ellers så bare mel i, så det passer at få det ældet godt i, på maskinen der. Og ældre er det cirka 10 minutter i alt. Jeg plejer at lade det hæve på bordet, ligesom jeg har gjort her. Og når det så er hævet en halv times tid, så skærer jeg det ud med den her dejskær. Prøv at se, det er utrolig let, og så er man fri for at få dej på fingrene. I don't need no one to say you're complicated. Cause I knew from the start this might be overrated. Så er bollerne færdige, og som I kan se, så bliver de utrolig flotte, gyldne og store, dejlige, lækre bløde boller. Det kan jeg godt sige jer. 180 grader og så 14 minutter per plade cirka. Så bliver de sådan her. Så jeg håber, I har mod på måske at prøve at lave nogle selv. I kan se, det er i hvert fald utrolig let at lave. Og så er I altid velkommen til at kigge forbi en anden gang. Kan I have det godt?